der også. Så. Nej, det gider jeg ikke, det der. Nej, lad være med at røre ved den der. Nej, nu holder du op. Sæt dig ned. Tig stille. Voksen. Hvad tror du egentlig, du er? Stil den fra dig. Nej, du skal ikke klatre der også. Lad nu være. Ja, prøv nu at rydde op. Ja, så fjern den der. Nej, sid stille. Lad være med at lege. Nej, nu holder du skal ikke pille dit legetøj op. Vær stille. Nu skal du i bad. Nu skal du i seng. Ja, gå væk, mor. Snorkel og gummitær, hula og palmetræ, solskin og måneskær.